Yep. Ja, den er på, eller hvad? Ja. Det er den lille af dem. Det er 20 stjernekaster. Se hvad de gør. Jeg ved ikke, hvad den gør. Og det er bare de der 20, ikke? Ja, og det er 20, der. Fuck. Ja. Okay, god tester der. God tester. Her har vi lidt flere end 20. Har der sagt 200? Nu er jeg ikke så tæt på med den der. Ja, hej så. Åh, shit, mand! Åh, jeg fik en chok, mand! Jeg er næsten længere væk med den. Ja, jeg skal bare lige se, om den gider at tænde. Det gør den. Så. Længere væk, Benji. Længere væk. Ja. Ja. Er der gang i den? Ja, længere væk. Åh, shit. Den bliver vild, den der bombe. Det bliver bomben, det der. Så. Nøj. No! Ej. Fuck, det var syg! Ej, det var... Fuck, hvor nice. Ej, hvor nice. Ej, det var fedt. Fuck, den skulle vi lave flere af. Hvad ting? Hvor mange har du? Er det gas der? Og hvor... Jeg tror, jeg har 10 gas endnu. Nej. Fuck. Fuck, hvor nice. Ej, det var syg. Fuck, det var langt det der... Nimmer der, mand. Ja, de røg ramte bilen også, mand. Ja, ja. Og holder den 25 meter væk, eller sådan noget. Ej, det er rigtig nice. Ja. Hvad tænk? Det er 10 gange så mange.